Her står jeg så med Anna og Lise fra Ghost Town skolen. Svær blev det jo ikke til sejr for i dag. Men I ser trods alt ud som om, at I er glade for at være nået så langt. Ja. Hvad gik der ind i gang i dag? Det ved jeg ikke. Vi spillede mod bedre hold, end vi lige plejer, tror jeg. De var stærke alle sammen. Det var ikke rigtigt, der gik noget galt. Vi spillede som vi snakker om i pausen, at du skal lidt længere frem i anden halvleg. Det så ikke ud som om, at det lykkedes så godt. Hvad kan det skyldes? Fordi de har nogle hurtige spillere, så forsvaret vi lige får truttet langt tilbage. Ja. Men vi fik nogle flere chancer i anden halvleg i hvert fald. Synes I, at I havde fortjent at vinde? Ja, det ved jeg ikke. Altså, måske ikke en 2-0. Altså, du kunne godt lige have scoret til mål. Ja. Men I er trods alt glade for at være nået så langt. Ja, det er vi. Og det var en sådan nogenlunde tæt kamp. Det er godt. Tak skal I have.